er derbydag i England og Spanien. Tottenham har besøg af Arsenal. I Spanien har Atletico Madrid besøg af Real Madrid. Og så slutter dagen af i Liverpool, hvor Everton gæster Liverpool. Vi skal lige komme med et par spilforslag her fra studiet. Vi begynder hos dig, Mikkel. Hvilken kamp har du kigget på? Jeg har kigget på Madrid derbyet, og der plejer at være rigtig meget intensitet på. Rigtig mange kort, så jeg vil sige minimum 7 kort, fordi det er to hold, der har rigtig mange aggressive, hissige spillere. Jeg ved ikke, om de er helt så hissige i Liverpool, men den har jeg i hvert fald kigget på, og der tror jeg altså, at gæsterne trækker sig sejrigt ud af det. Jeg synes, Everton har kæmpet noget med det her på det sidste, så må ikke, at de røde fra Liverpool de snupper alle tre point. Hvad siger du, Per? Jeg er bundet af, at jeg har et fanforhold til den ene af klubberne i The North London Derby, så selvom de andre favoritter vil jeg ikke spille på dem, derimod vil jeg tro på, at der kommer masser af mål i den her kamp, fordi statistikken den siger, at over 70% af Spurs' kampe er gået over 2,5, over 65% af Arsenals, så for mig er spillet relativt enkelt, der bliver mere end 2,5 mål i The North London Derby. Budene herfra os op til den her derbydag med altså tre kæmpe store lokalopgør, som spilles fra tidlig lørdag eftermiddag hen til lørdag aften. Se med på TV og selvfølgelig også inde på unibet.dk.